første show. Vi er lige ved at starte med at byde velkommen til vores store forårsfest her i Fritidshuset. Jeg håber, at hvert holder, og der bliver gang i vafler i løbet af dagen. Nu skal vi snart til at høre... Ja. Hallo, ja, vi er med igen her, tror jeg. Vi skal til at byde velkommen til det mest ivrige band, vi har overhovedet. De øver, og bliver ved med at øve, og de er ikke til at stoppe igen. Og Marco, han har fået grå hår i hovedet næsten. Han er i hvert fald ved at få is, om ikke andet. Han har stået dernede og øvet sammen med dem. Og det er nok noget af det bedste, vi har i dag. Så skal vi ikke byde velkommen, mine damer og herrer, til de seje citroner.
Ja, mine damer og herrer, var det ikke smukt? Skal vi ikke lige klappe lidt mere her? Har vi ikke lyst til at høre deres slagsang en gang mere?